Hvorfor i alverden skal danske landmænd ikke have mulighed for at dyrke det, lave en god forretning ud af det, få nogle nye arbejdspladser og ovenikøbet hjælpe folk? Så det er jo også en af pointerne med foreningen, det er simpelthen at sige, ja, vi kan godt producere det her selv, så tror vi også, det kan blive billigere. Og det er jo også derfor, at Landbrug og Fødevare og Dansk Gartneri er med i vores organisation. De har, det kan blive en fordel for Danmark simpelthen også. Det kan skabe arbejdspladser, selvfølgelig. Der er ingen i verdenshistorien, der er døde af indtager cannabis. Og der ligger evidens derude, men det er som om, vi skal starte fra stenalderstadiet hver gang.